Så er Lime kommet med på den grønne bølge med den her JLG M600JP elektriske bumlift. Den her lift, den kører på batterier, så der er ingen støj og røg fra nogen motor. Desuden så har den afsmitningsfri hjul, så den kan køre ind i haller uden at lave sort mærker. Det, der er smart ved den her bumlift, det er blandt andet, at den har en jibarm. Det er den yderste arm herude, som kan dreje helt om på siden, og den kan også hæve sig. Og selve kurven kan også dreje, så man kan nærmest arbejde rundt om hjørner med den her. Så har den et lille sakseled nede i bunden her, som gør, at den lige kan nå op til tagfoden, inden man skal op over taget for eksempel. Den har firehjulstræk, og som sagt, så siger den ingenting, når den arbejder. En virkelig lækker lift, som bare kræver lidt strøm, når arbejdsdagen er over. Så kobler man den bare lige på 220 volt, og så er den klar næste morgen, når man skal i gang igen. Så har du en arbejdsopgave, som enten er indendørs eller inde i byen, hvor de ikke vil have, at vi larmer mere, så har Lime af udstyret. Gå ind på vores hjemmeside og book liften. www.lime.dk eller ring til os på 50 50 47 78. God dag derude. Hilsen den lille liftudlejer i Hobro.